et eller andet sted, så ved man, at der er noget lige fra starten med nogle mennesker. Altså, det vidste jeg jo med dig, at altså, da jeg så det første gang, så tænker man straks, okay, det her det kan blive til meget mere end bare en hurtig fling. Jeg oprettede en profil til at starte med, fordi jeg tænkte, at det var en god mulighed for at møde nogle mennesker, som måske ikke kommer de steder, hvor man selv kommer. Jeg havde fået nogle opfordringer fra nogle veninder, der havde prøvet det, og faktisk fået meget gode resultater ud af det. Og så tænkte jeg, jeg var blevet lidt træt af at hænge ud i byen og prøve at finde en den vej, eller finde en gennem vennekredsen. Når man har haft de samme venner i nogle år, så er det begrænset, hvor mange man kan søge den vej igennem. Det var vel nærmest sådan lidt tilfældigt, ikke? At man... Helt tilfældigt var det vel ikke, da du valgte at skrive til mig, så var det ikke helt tilfældigt. Nej, men altså, man ved jo ikke, hvordan det ender ud. Altså, man ser jo bare et billede af en, ikke? Og så tænker man, hun ser det sød. Han skrev en interessant en, altså han fortalte lidt om sig selv, og han stillede nogle spørgsmål, og han sådan ville gerne vide mere, og det var fedt, at der var en, der sådan var lidt interesseret i ens person. Den hoppede du på? Ja, det gjorde jeg. Lige med begge ben. Jeg tænkte, du var sjov første gang, jeg mødte dig. Fordi der var sådan et eller andet, men det kan godt være, fordi du forstår min humor måske. Man holder lidt tilbage, fordi man har været der nogle gange før, og måske netop hvis man har mødt nogen på en eller anden fuld date i byen, så er det noget lidt andet at møde dem, fordi man har andre forventninger. Hvor her har man lært hinanden lidt at kende på forhånd, og det sådan skaber den der ro, og så man slapper mere af første gang, måske man ser hinanden. Det vil jeg også sige. Jeg var ikke, første gang, jeg var ikke nervøs så meget, som jeg var bare spændt. Peter skilte sig ud. Han havde gjort noget ud af at skrive til mig. Jeg følte ikke, det bare var sådan en standard en, han havde sendt ud til alle. Han havde læst min profil, og han skrev om sig selv, og han jokede og sådan. Så jeg tænkte, det ville jeg godt bruge noget tid på at svare på. Single.dk. Er du klar til kærligheden?